Hej og velkommen tilbage til episode 14, tror jeg det er. Vi skal i hvert fald til at spille noget FA Cup nu mod selveste Crystal Palace. Nok en af de hårdeste kampe vi får lige foreløbig, medmindre vi selvfølgelig går videre. Det kommer selvfølgelig også an på hvad lodtrækningen siger jo. Shit, han er stor. Nej, jeg tror ikke han er stor, jeg tror bare det er meget der er lille, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, vi skal spille her på Ivy Lane mod Crystal Palace. Så lad os prøve at se, hvordan det ender med at gå. Altså, nu styrer jeg kun mig selv igen, så lad os da håbe for saten, at vi kan få nogle gang i noget målscore-ting. For det ville sgu da være fantastisk at vinde over Crystal Palace i FA Cup. I fakken, som nu engang hedder. The fack. Ej, det må man ikke sige, så bliver englænderne suge. Det er sgu da meget spændende, at den ene den hedder Faggen, den anden hedder Kokken af deres 2 FA og Capital One Cup. Så den ene er en bøs, og den anden er en penis. Fandme useriøst. Hvor en god takning det der. Vi skal ikke have flere røde kort nu, det har vi ikke råd til, der ikke i dag. Så. Ref! Hallo mand. Fede nu. Lortedommer. Dommeren er sur. Yellow. Grand handling. Hold nu op, vi har set den. Det er grimt, det er dumt, det er ligegyldigt. Altså, hvad fanden er det for en måde sted at ligge den, mand? Altså, der er ikke nogen, der ligger deromme bagved, for helvede din. Useless support in this game. Ref! Hallo, mand! Fede lortedommer! Nice. Så hold op med at blokere hinanden i to rundsvæge lortebøsler. Satans. Jeg var da sgu da ikke offside, mand! Hold din kæft, din lortedommer. Det var da også well onside. Hvad er det for noget pjat, altså? Satans. Hvad skal den hele dagen for, altså for helvede? Læg den nu midt i boksen. Håndssvage gorilla, altså. Satan, og så var bare nogle gange, altså. Så en anden løb efter den. Tag den, så roligt ro på. Marcel, din store gorilla. Ej, jeg styrker blev sent, nice. Sorry, målmand. Sorry. Stod en takling plus en. Nej. Så jeg har fået en masse stående takling, åbenbart. Jeg har i hvert fald fået en masse taklinger der. Så det var blevet endnu mere træls at komme nærheden af. Ja, du skulle nødig aflevere, mens jeg stadig er onside, din åndssvage noob. Useless wanks, that is what you are, the lot of you. Shit. Oh, he got mad. Foul by me. That- Lad ham du løbe ind i mig, mand. Ja,
Jack Effort. Ben Marshall. Here's the chance. He might be needed again, the goalkeeper. Shit. Så bare synes jeg, det går meget godt, at vi har lagt rimelig godt med pres på Crystal, synes jeg, så det er sgu da meget godt. Ah, jeg vil prøve at se, om jeg fik ud at give den ind i nærmeste hjørne, men... offside alligevel, så det... så det er god nok, du! Ah, satan, jeg håber på, at de kunne løbe foran ham der. Snak gået om efter at komme om bag ham i stedet for. Kom nu, drenge. Kill him. Gary Hooper. Gary Hooper. Hooper. Mener I den football manager ting meget stilen vi spiller, der mener han har Gary Hooper over i Norwich. Det kan være, at Crystal har købt dem her, eller også har Stealing købt dem, det kan jeg ikke huske. Oh well. Fuck it. Få nu lige styr på den. Vi havde godt styr på starten af kampen, nu så må vi have tabt lidt pusten. Jeg kan godt tænke mig, at vi lige fik lidt kontrol på det igen nu. Ja, man. Det er 0-0. Jo, jo. Skulle lige prøve at se, om jeg kunne løbe igennem det hele. Ah, satans. Jeg er fucking bæreste mand, det der, altså. Ej, for helvede, mand. Jeg skulle have skudt det tidligere. Jeg fik det i hvert fald noget drej plus 1, nice. Der er sådan en hel del drej plus 1. Langskud plus 1, nice. Langskud plus 1 mere. Hvad så langskud også? Skudkraft plus 1, shit. Mere skudkraft plus 1. Mere skudkraft plus 1. Det var meget lort, jeg fik på der. Dejligt. Nice. Kom nu, få nu lige styr på den lorte bold. Det er os, der skal vinde den kamp her, ikke dem. Så ned med ham. Nej. Tak. Ej, jeg prøver simpelthen ikke lige at få den over i... helt op i krogen, you know. Aggression, du ser ind. Shit, jeg bliver sur nu. Det er mega aggressiv. Hovedstød, du ser ind også, nice. Nye jubelscener, du ser ind. Ja, man. Hovedstød, du ser ind mere, nice. Jeg synes godt nok, jeg har fået meget lige her på sidste. Det er selvfølgelig også, at jeg lige rammer det, ja, magiske punkt, hvor man lige får det hele. King ind i stedet for Marshall. Jeg vil hellere have best ind i stedet for Kistelen. Hvem fanden vil jeg så op? Hvem er det, vi egentlig har op til nu? Det er Kistelen. Jeg vil hellere have best ind i stedet for. Hov. Nu skal jeg bare lige se nu. Kommunen. Ah, satans. Jeg håber, jeg lige kunne nå at få et hoved på den der lige hen over keeperen der. Op til mig lov til vingen, det må finde sig bestående. Nu vil jeg lige stille mig lidt op og lige hygge mig lidt, dog. Har ikke energi til at bare fræse rundt på den måde der. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi fik scoret.
Bare et enkelt mål, altså. Fordi faren for, altså lige nu, at hvis de pludselig scorer et mål, jo. Ej! Jeg troede, jeg var meget tættere, Mackay. Jeg troede slet ikke, jeg ville få den her. Helvede, homo, lord. Så kom bedst ind, så kom bedst ind, så kom så. Hvad har du igen behøvet? Indlæg plus en, drej plus en. Nice. Boldkontrol plus en, hej. Lang aflevering plus en, hej. Lang aflevering plus en mere, hej. Lang aflevering plus en mere, hej. Angreb plus en plus en, nice. Nu pokker det, mand. Det skal fejres. Nej, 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 nej. Kom nu, gå lige. Shit. Robinson er stoppet mål, nice. Shit. Campbell. Shit. Og stilling, der larmer på Facebook. På fjesbogen. Kom nu, drenge, for nu styr på det. Nøj. Kom nu lige, drenge. Kraftedeme, mand. Få nu styr på det pis. Hvad fanden sker der for vores manager? Han plejer at være så forbandet defensiv. Nu siger han alle mand frem lige pludselig. Jeg tror sgu, han er blevet syg eller et eller andet. Selvfølgelig er det den ene spiller, der lige præcis løber derefter, det er jo klart. Ja, lidt irriteret over, at jeg bliver nødt til at bruge min energi på det her, men nogen bliver altså nødt til at gå med hjem og defende lidt. Så kom nu, drenge. Jeg er bange. Det er fuld tid. Aktion plus en. Aktion plus en mere, nice. Smidighed plus en. Boldkontrol plus en. Boldkontrol plus en mere. Lad os se, hvad ellers. Spring plus en, fedt mand. Det nu ramte jeg det magiske punkt, tror jeg. Spring plus en mere. Det har virkelig været det magiske punkt, den her kamp her. Lang indkast. Trøje hængende løs, det har jeg allerede. Gør den debut, what? Straffes. Nå, det kan selvfølgelig være, at det er min første FA Cup kamp, det ved jeg ikke. Det var derfor, jeg fik den igen. Reaktion plus 2, nice. Sprinthastet plus 1, shit. Jeg mener, jeg var 76 inden kampen her. Nå, jeg prøver lige ud at se. Fortsæt. Den kan blive med at stå og bip der næste 20 år, det kan vi ikke vente på. Hold så op med det der. Nå. Ja, jeg er 81 nu. Jeg har lige gået 5 op. Shit. Blackburn Rovers 0, Crystal Palace 0. Blackpool 0. Finesco, nice. Jeg har ikke andre sjove ting, jeg kan sætte på, som jeg ikke har fået at lave vel. Nej. Fortsæt lige. Jeg skal lige se nu. Nej, der var ikke andet spændende, så fortsæt. Hold så op med at fortælle mig, at jeg har fået alt muligt. Altså, jeg kan ikke huske det alligevel jo. Lad os se. Skal vi en enkelt lille kamp mere nu? Mod Derby, mod Sjædams. Hold kæft, jeg har fået meget ravelse, så lad det være. Ah, men så lad det være. Nu er jeg i hvert fald 100% den bedste op, altså. For helvede, mand. Jesus.
Jeg skulle være blevet hurtigere og bedre i isolationen også, så det er altid noget. Jeg gider ikke lave organiserede afslutninger. Jeg er ikke ligeglad. Smidighed plus en. Hej. Hej. Seriøst, hvordan kan den stadig stå der? Hvad fanden sker der, mand? Jeg ved ikke, det kan være, jeg tror, den har været fucket ud. Den giver mig alt lige nu for at have vundet ligaen, ja. Jeg har ikke vundet ligaen, siden jeg var i Bayern. Det er næsten et halvt år siden, ja. Det kan være, den glemte at give mig dengang, og så den bare besluttede for, at nu skal jeg fandme have det. Nu skal jeg fandme bare have bonus ud over det hele, og så bliver den ren Messi, altså. Det er altså teknisk set noget at strike om. Han er teknisk set sendt af forvaret. Se, der jeg får alt muligt pis for at vinde ligaen. Hvad fanden sker der, mand? Jesus, han blev hurtig. Ej. Kunne det have håbet, at jeg lige kunne få fat på den igen. Lige løbet hele vejen rundt med den. Gør bare sådan her. Så får jeg bare det sidste på den, hvis det skal på den måde. Hvad fanden sker der? Jeg tror spillet bare besluttet for, nu skal jeg tilbage til Bayern, har den tænkt sig, så nu skal jeg bare have bonuser ud over det hele. Det er op på en lige nu, så det er altid noget. Jesus, han er blevet for hurtig. Nu mangler det bare, at de også kan finde ud af det. Stikningen er rigtig så. Det vil gøre det lidt nemmere. Men jeg tror også, der er stor chance for, at komme tilbage til Bayern. For hvis jeg ikke husker meget forkert, da jeg var i Bayern sidst, der var det, hvad hedder det, blandt andet Pizarro, der primært var en af strikerne. Og han er totalt ret gammel nu, så han skulle gerne snart være gået pensionen. Kan da håbe i hvert fald. Hvorfor løber du bolden ud? Shit. Hvad fanden sker der for, at jeg har fået stjernefinder? Nice. Jeg er bedre til at finde. Shit, hvor fanden er henne? Hvad står den i stolpen? Nice, det er mig, der står henne. Sprinterstil. Hvad fanden sker der for? Den er bare gået insane lige nu. Ej. Prøv ligesom ikke at få noget på det, du fjerner, Jørgen. Styrke plus en ugens hold. Overblik plus en kampenspiller. Shit. Hvad fanden sker der, mand? Jeg har spillet 20 minutter næste kamp. Jeg får stadig alt muligt. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Ah, satans. Fik lige drejt nok rundt der. It's a goal for Sunderland. Jeg elsker Allan. Han er sådan, nej. Så stealing heller, når jeg siger det sådan. Kom nu. Få nu styr på den B-bold, så vi kan komme frem og angribe noget mere. Få så styr på det. Hallo. Hallo. Kom. Takle ham. De må ikke have lov til at skyde derfra. For satan. Vi så, der skete med Burnley, altså. Jeg glæder mig til at se, om jeg kan stille mere ind. Hvad hedder det? Stille mere i stats overall ting, når jeg kommer ud. Nej, så skulle du absolut lige spille den skævt der, eller hvad? Why do I even fucking bother? Ah, sense.
Jeg håber på, at lige kunne få drejet den lidt længere ind. Hvad fanden var det? Jesus Christ. Nu er det synd, ja. Ja, jeg er stadig kun 81, her. Jeg glemmer til, jeg glemmer til at se, om den er stedet mere i... Siden vi startede den her kamp, for det var sgu da... 25 minutter inden i kampen, hvis ikke en halv time. Er den bare blevet ved med at poppe op med flere nye ting, jeg har fået åbenbart. Så den åbenbart ikke synes, den skulle have givet mig tidligere. Det er sgu da mega nice, mand. Det er mega sway. Ja, få den lige styr på den, tak. Så skal du bare score. Tak for at lige hjælpe mig med en assist. One team is very happy here, one team isn't. No shit, Sherlock. Din åndssvagt ud. Gæst det er det. Kan du holde op med at løbe vejen for mig? Det er mig, der laver min sure hund ting, når det er, vi starter. Hvor det bare skal ud og takles noget, og så ser man ikke lige hurtigt for bolden, og så tager den derfor. Det gør jeg altid, det kan jeg ikke lade være med. Det ligger bare i min natur at skynde mig bare hurtigt ud og lige bruge lidt energi på lige jagte bolden lidt, og så kan man altid tage den med ro derefter igen. Men bare lige ud og lige lave et første lille hurtigt push på dem, så de ikke bare laver et hurtigt løb ned og score med det samme. Shit. Well, it's half time here at the stadium. It's a goal for Bayer Leverkusen. Jeg elsker alle. Få nogle dage i stykker på ham. Jeg var også have lov til at score et mål i den her kamp, altså. Nej, hvad var det, mand? Jesus, nu har de haft sådan et par gode kamper, og nu går det bare helvede. Nu kan jeg ikke finde noget af noget. Om ikke andet, jeg fik aldrig mindst fået minimum en assist, muligvis to. Det er altid noget. Hvorfor hoppede han ikke? Han gad ikke at hoppe! Åndssvage og retardo, John, altså. Åndssvage gorilla. Okay. Og stillingen larmer stadig på Facebook. Kill him! Kill them all! Kill him! They pay! Ej, det er bare lidt... Den her they pay, det er bare en intern joke fra Football Manager, hvor jeg havde Memphis Depay, så drillede jeg stilen bare ved at kalde ham they pay, bare for beta. Og det var så altid noget, jeg sagde, når han var med. Var årsag til, at vi fik scoret. Så var they pay. It's a red card for the home team. It's 1-0. Thank you, Alan. Yeah. Det er nok fordi Alan han har snakket så meget i den her kamp, jeg ikke koncentrerer mig, så jeg fik alle de der ting der i starten, og bare fuldstændig kørte mig helt i sænk. Altså, jeg er mindst op med to lige nu, så det er altid noget. Hvorfor er det jeg som, for det første, jeg er en pikke lille striker, jeg er ikke særlig stor. For det andet, jeg er strikeren, jeg er den bedste striker by far, den bedste striker i hele holdet. Hvorfor fanden skal jeg stå helt dernede? Lad os antage, nu sprinter jeg hele vejen op. Lad os se, hvor lang tid det går, før jeg er helt op i positionen. Nu er jeg oppe i plads. Ah, satans. Det kunne ellers være et godt angreb, hvis han lige kunne have lagt den ind til mig der. Åh, Jesus. Men prøv at se der, hvor meget tid og energi jeg lige måtte bruge på det hele vejen op, i stedet for at jeg allerede havde været der. Så havde jeg været en spilningsmulighed med det samme, fordi jeg er så forbandet hurtigt, som jeg er. Og jeg er godt nok er hurtig, så jeg kan hurtigt komme op igen, men det er fordelen også, hvis jeg er hurtig, så kan jeg også nemmere løbe fra deres forsvar, i og med mange af deres spillere er oppe i angrebet, jo, når de har et hjørne. Så jeg er sgu da tåbelig, jeg skal rende rundt derovre. Ja, se, altså, nej, jeg gider ikke den solp. Jeg gider det ikke. Rend mig i røven.
Nu løber jeg min vej. Nej. Jeg gider det ikke. Lad være. Nej. Hvad laver I? Snak dog sammen, mand. Kraft helvede, mand. Der er der. Hallo. Snak sammen med de andre. Nu er det bare min vej, og så snakker I sammen dernede nu. Fat det. Kom nu, målmand. Din åndssvage gorilla, altså. Ja, for nu er det ikke ved at være for sent at sende bolden op til os. Sådan, så tabte han lige kontrollen, fordi han er en gorilla. Åndssvage, Montoya. Jeg tager det sammen. Ej, jeg håber lidt af, hvad hedder det, Gestede deroppe, eller hvem fanden er der efterhånden inden lige nu. At han kunne lave en, hvad hedder det, en screening der, så lige trække hele forsvaret skævt, så jeg kunne løbe ind imellem det hele. Det lykkedes også næsten, men så tabte Montoya lige kontrol med bolden, desværre. Så ja, det var lidt ærgerligt, det ikke lykkedes, men ja. Ideen var god, han gjorde det mindste, hvad det var, han skulle prøve at gøre, skulle tænke. Brown? Hvem fanden er Brown? Jesus, det er C. Brown. Den var Cleveland Brown. Because this is the Cleveland show. Nu må jeg heller ikke sige, hvad stilling. Just Eat. Nice reklame på Derby, tror jeg. Så løber jeg herud nu, så kalder jeg på bolden, og så... Hvad skal den derfor? Ja, så skal du ikke lægge bolden op 10 minutter efter, jeg bad om den. Jo, det er en åndssvag gorilla, altså. Han var åbenbart offside derinde. Bitch. Bitch. Kom så lige. Få den bold afsted i den rigtige retning. Crouch. Shit. Det er den crouch, jeg tror det er. Ja, og så skal du nok netop blåse bolden op på min plads, når jeg lige har løbet ned og taget den fra dem, ikke også jo? Åndssvage retort. Jesus, kan jeg ikke se deres holdopstilling? Jeg vil se deres holdopstilling. Ja, og det var Peter Crouch. I hvert fald, døm ud fra det, de lige sagde, at de prøvede at bruge den ekstreme højde på Peter Crouch, så må det ligesom være the one and only. Hvad sker der, mand? Jeg kan bare ikke skyde i dag. Et booking. Et cool kort til Jeff Hendrick. It's a goal for Bayer Leverkusen. Hvad sker der, mand? Lortekamp, altså. Jeg kan da håbe på, at jeg fik 2 assist for den i hvert fald om igen. Det vil de jo gerne have, at jeg laver, åbenbart. Slut. 2-0. Det er sgu da meget godt. Lad os se. Mål 0 på. Slags forbi mål 1. Assist 1. Kun 1 assist, desværre. Oh well, fuck it. Det kunne da vi vandt. Det er det vigtigste. Ja, det kunne have været, jeg kunne have undladt at lave noget assist. Der er 81. Lad os lige se, om den har besluttet sig for at give mig flere sjove ting lige for nylig. Tvivler, men man kan da være, at man er heldig. Nej. Det, åbenbart ikke. Det føler den ikke for. Åh, kalender, ikke kalender. Hvad? Så det, lad os se næste igen. CFA Cup vs. Crystal Palace. Men det bliver næste episode, så... så ja, vi cutter den her, så ja, vi ses næste gang.